Jeg var i Byparken i Roskilde tirsdag aften og hørte Anne-Lene. Det var sådan en fed oplevelse. Hun er godt nok fortsat fantastisk, når hun synger sine sange. Super fragt. Herfra, jeg flyttede til København. Jeg fandt mig en lille mand på os, og stakkels. Jeg må sige, at jeg var stakkels. Nå, okay, det skal vi ikke snakke om. Men jeg tager til København. Jeg har købt et hus. Og det er slet ikke sat i stand eller noget endnu, men det var min lille datter, der synes, at der ville hun gerne bo. Nå, så skal vi bo der. Og jeg ankommer så til det her hus, mit gamle flygel, som jeg har arvet af min mormor. Det er blevet sendt i forvejen, så det står i stuen. Men ellers er der ikke noget som helst. Der er ikke et møbel, der er intet. Der er flygel midt i stuen og et stearinlys. Det er aften. Jeg tænder stearinlyset. Der er ingenting på væggen. Der er ikke engang blevet malet eller noget. Jeg sætter mig ned, og så er det sådan, at i et tomt rum, hvor man triller på et flygel, der er akustikken meget ensom. Og jeg tænker, at det er som om, der er krystaller i luften, der på en eller anden måde driver stemmen ud af væggene. Og den her sang, den bliver til, og det er 1000 stykker. Sing it.
Hvor er I bare dejlige at tænke for?